søn. Ja, Hvordan har din dag så været? den har været god. Efter skole ville jeg bare hjem og se dig, så jeg tog hjem. Åh. Er du okay, far? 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 Nej! Oha, den er fin. Oha. Hvad er det? En CD? Niks pille? Vent. Det kan ikke passe. Eller kan det? Ja, jeg skal lige have alene. Jeg får steg i aften. Nej, hvor har du været dum? Vent lige lidt. Er der mere? Et telefonnummer? Hvis jeg bliver opdaget. Ja, hallo?